Mit formål med at være til konferencen i dag, det er at snakke med en masse mennesker, muligvis møde nogle nye forretningspartnere, nogle nye kunder, og i det hele taget gøre opmærksom på Palfinger og hvad vi kan. Det var at komme over og snakke med nogle af de andre virksomheder, som er med, specielt business-to-business-møderne, var meget interessante. Absolut. Altså, det var en fantastisk dag. Rigtig dygtige foredragsholdere, som inspirerede meget, både forretningsmæssigt, men også teknologimæssigt. Jamen, det har jeg helt klart. Jeg har haft et par særdeles gode møder med nogle rederier og Naval Architects. Så jeg har bestemt fået noget ud af det, som jeg kan gå hjem og arbejde videre med. Jeg har fået det ud af konferencen, jeg håbede på i dag, og det har jeg, fordi jeg har mødt en hel masse spændende mennesker til de her B2B-møder. Mennesker, jeg ikke kendte i forvejen, og mennesker, som har inspireret mig, og som jeg har kunne inspirere med nogle af mine tanker omkring deres forretning. God måde at gøre det på. Det er meget sådan uformelt og struktureret, og det giver en god mulighed for at møde en masse mennesker. Jeg synes, det er en rigtig god måde at gøre det på, faktisk, fordi det her, det er kun lidt krassen i overfladen på en eller anden form for et stykke samarbejde, som man kan gå videre med, altså man kan bringe det til det næste niveau efter det her. Det har fungeret rigtig godt. Jeg havde en dialog med Allan inden, og jeg synes, den dialog, vi havde omkring, hvordan sådan et setup kunne være, er lykkedes til fuld, og Marcotte har gjort et kæmpe arbejde for at få det her sat op med møderne. Så tak for det.